Hej, jeg hedder Sofie. Hvad hedder du? Jeg hedder Per. Har du haft mange kærester? Ja, og jeg kan godt lide at se porno med store patter. Har du store patter? Ej, men jeg synes heller ikke, de er små. Kan du lide at knippe? Det ved jeg ikke. Det har jeg aldrig prøvet. Jeg søger en med store patter og med en kusse, jeg kan putte min pik ind i. Må jeg gøre det ved dig? Nej, jeg søger en kæreste, som vil kysse og holde i hånd.